skakanimation. Historien om den grådige hingst og den slagfærdige smukke dronning. Der var engang to fyrstekonger, der lå i evig kamp mod hinanden, de hvide mod de sorte. En dag sender den hvide konge sin ebonde ud midt på slagmarken. Hildehøj, her kommer jeg. Kom bare an, er der nogen, der vil slås? Bah, bah. Sort konge svarer straks igen med sin ebonde. Vil du noget, vil du noget? Hertil, og så kommer du ikke længere. Og så stod de der og slog ud efter hinanden. Hvid konge sender sin springer ud for at få mere magt over centrum af slagmarken. Whee! Sort svarer lynhurtigt igen med sin sorte, grådige hingst. Whee! Nu var kampen godt i gang. Hvid sender nu sin hissige slagsbror af en D-bonde ud. Nu er de to mod en ussel bonderøv. Den sorte E-bonde går i panik og dræber den hvide D-bonde med sin dækker, som stikker ud til siden. Ah, tag den, din usling! Det er fejl at være to mod en. Hvid sender F-løberen ud på slagmarken til feltet C4. Her peger løberen direkte og truende ned mod den sorte kongestilling. Den sorte konge gisper af angst og sender sin F-løber op på E7 lige foran sig selv. Nu føler han sig mere beskyttet. Hvid dronning sætter nu en bonde frem som lokkemad. Den lister frem til feltet C3. Haha, der kan jeg da godt slå, udbryder den sorte bonde på D4 og slår til. Nu har jeg dræbt to af de hvide bønder. Yes, sådan, 2-0 til det sort. Men nu går den hvide dronningsplan for alvor i gang, og hun farer frygtløs ud midt på brættet til feltet D5, og her truer hun med at sætte sort konge skakmat på F7. Sort kan kun svare igen og forsvare sig med at sætte hesten ud på randfeltet H6. Her dækker den svage matfelt på F7. Hvid sortfeltet løber ligger på lur og dræber flugs den sorte springer med et lansestød i hestens bug. Nu er gode råd dyre for sort, som skynder sig at rokere med konge og tårn, så kongen får en mere sikker kongeborg. Hvids rasende løber slår nu hul på kongestillingen og dræber bunden på G7. Nu bliver den sorte konge for alvor bange. Hvad sker der? Hvad sker der? Kom og hjælp mig. Kom alle mine folk. Nu bliver den sorte hest på C6 grådig og ser sit snit til at true dronningen ved at springe til B4. Haha, hvid dronning må flytte sig, men hvorhen? Hun vælger feltet E5 og bliver forbundet med løberen på G7. Den sorte, grådige springer ser nu, at han kan gå til feltet C2 og lave en gaffel på konge og tårn. Sikke et træk. Nu har jeg dig. Denne skaktrussel må hvids konge respektere og flytte til F7. Den grådige springer dræber i en blodrus tårnen på A1. Ja, ja, hehehe! Og tårnen ligger i ruiner. Hvid flytter sin løber helt ind i hjørnen på H8 og giver nu den hvide dronning mulighed for at sætte skakmat på felt G7. Den grådige sorte hængst pruster ud på A1, og nu rykker bunden fra C3 frem til C2 i håb om at blive forvandlet til en dronning. Men nu sætter den hvide dronning skakmat på feltet G7. Skak og mat. Spillet er ude med dig, din uslingen. Tak for kampen. Det var et herligt spil. Sort kunne i stedet for bonde C2 spærre mattruslen med løber til F6, hvorefter løber H8 slår løber F6 og dronning til E8 og skakmat med dronning til G5.